Velkommen til Carlog. Spild ikke din tid på at føre en manuel kørebog, som enten skal håndskrives eller tastes. Lad Carlog gøre arbejdet for dig. Tryk på den grønne startknap, når du starter din kørsel. Tryk på den røde stopknap, når du stopper din kørsel. Efterfølgende kan du se alle kørsler på din online-profil, hvor du er kørt fra og til, dato og klokkeslæt samt distance. Du kan tilføje en rute manuelt, hvis du har glemt at logge. Her nederst ses den tilføjede rute. Ønsker du at se en af de kørte ruter på et kort, klik blot på kortikonet her til venstre. Klik på rapportikonet og vælg den periode, du ønsker at udskrive. Det er muligt at vælge mellem PDF eller Excel. Her ses en PDF-rapport. Prøv gratis og helt uforpligtende Carlogs elektroniske kørebog i 2 måneder. Udfyld formularen, klik på send, og du vil modtage login-oplysninger i løbet af få minutter.